I dag åbner vi en øl. Selvfølgelig gør vi det. Men i dag der skal vi også lave noget lækkert. Forestil jer at sidde nede langs kysten i England. Der er piskoldt. Det blæser. Det gør det altid. Og så lige pludselig kommer der sådan en gammel dame hen, og så stiller hun bare sådan et fad hen foran med kartoffelmos i toppen, og så under der ligger der bare det lækreste fisk. I dag skal vi nemlig lave, ikke en fisketærte, ikke det der grøntsagstærte og sådan noget der, væk med det. I dag skal vi lave en rigtig engelsk fish pie, mate! Nå, jamen, vi skåler lige i Thyra Frank her. Ej, vi skåler i Thyra øl. Sådan der. Og sådan der. Og imens, at jeg hælder øl op, så er der jo faktisk nogen, der skralder vores kartofler i dag. Og det er jo sådan en skål på det. Ja, smager godt. Hvad skal vi lave? Vi skal lave en fisketærte. Og, nej, det skal vi ikke. Man kalder det en fisketærte, men det er jo en fisketærte, hvis man oversætter det. Men man bliver nødt til at kalde det en fish pie, fordi så ved vi, hvad det handler om. Det er nemlig... der er blitzkrig. Kartofler, det drejer sig om. Og de er lige skrællet en gang. Jeg har bare lige taget skallen af, og der er... Hvad sker der? Altså, det er som om, den blinker til mig. Nå, skal vi være med det. Vi har taget skrællen af, og de skal koges, fordi vi skal lave en kartoffelmos. Og dem kan man bare komme i kogende vand. Man kan også lige... Skære dem ud i lidt mindre tern, så går det lidt hurtigere. Og den her bruger vi altså bagekartofler. Man kan godt bruge alle andre kartofler. Alle mulige kartofler kan lade sig gøre. Bagekartofler er fedt, fordi så skal man ikke skrælle så mange petite kartofler, så skal du jo stå og skrælle 6.000 for at få den samme mængde kartofler, som jeg har her. Men det gode ved den her ret er også, at man kan bruge, det er sådan en resteret. Resteret, man. Rester, man. Nej, altså rester fra køleskabet. Har man lidt kartofler til overs, så lad være med at kåbe dem dagen før, kåbe dem dagen efter. Og så laver vi en fish pie, mate. Vi tager lige her. Så får du dem skåret ud i nogle chunks. Og så har jeg herovre en gryde mit dem vat. Helt almindelig dansk vand. Og så kommer vi lige godt med salt i der bummelumski. Og så skal vi altså have de her potatoes over. Og der sker ikke noget ved at lave for mig, det her kartoffelmos her. For kartoffelmos, det er altid godt. Det kan man bruge det ind efter. Og så meget vand i igen nu. Så. Too much water. Når vi løber på, så kan det få lov til at stå så der. Så mens de koger, så laver vi vores base til vores fish pie. Og hvordan gør vi det? Først skal vi bruge noget fisk. Og vil man bare gerne lave tærten, så køber man selvfølgelig ind til det. Men ellers kan man bruge rester. Nu i dag her i køkkenet, der skal vi også lave fiskefingre. Og til fiskefingeren, der bruger vi kun som udgangspunkt lige det her. Jeg tager lige benene ud der. Det her stykke her, det er en kulder. Så tager vi lige det der stykke fra, det skal vi bruge senere. Så har vi det her lækre stykke her. Der kan man skære halen af og stege, men man kan bare gemme det her til sin fish pie. Vi skal også lave lidt af en torsk fiskefinger. Så der skærer vi simpelthen også bare op der, fjerner benene. Hui! Og så skærer det her stykke fra. Så gemmer vi det her fiskefinger. Det er en video, I kan hoppe ind og se en anden god gang, hvis det er. Sheet! Det er lige kartoflerne herovre. Sheet! What a start, man. What a great day to be alive. Back in the biz with the fish. Skruer vi lige op for panden her? Ej, det vender vi lige. Åh, vi kan godt skrue for den. Men så har vi altså gjort vores fisk klar her. Og vi tager lidt kulder. Vi tager lidt torsk. Og så tager vi lidt mørksej også. Det gode ved sådan en her er, at du kan simpelthen bruge det, du har lyst til. Men generelt hvid fisk, fantastisk til. Skærer vi lige ud i lidt mindre portioner. Det behøver ikke være sådan synderligt småt. Men sådan en god portion der. Sådan en god portion der. Og mørksejen her. Sådan en god portion her. Der må godt være lidt struktur i. Så har vi sgu fisken in the house. Kommer vi lige op i en skål der, det skal vi først bruge senere. Så tager vi til. Det kan man undlade, hvis man vil. Men ellers så er det godt med lidt røg. Det er altid godt med lige lidt røg. Ja, og der har jeg altså taget, man kan bruge laks. Nu er jeg ikke fortaler for laks, så derfor har jeg taget et lille stykke røget hellefisk her. Og det skal jeg simpelthen også bare lige så ud i lidt mindre stykker. Ikke for meget, fordi røgen, den røgsmagen skal heller ikke være overdøvende. Og så snart du begynder at varmebehandle lidt koldt røget produkt, så trækker der meget salt ud, så retten kan godt lige pludselig blive meget salt. Så vi tager det der, og lige stiller op sammen med fisken der. Bum bums. Så skal vi til det. We're going to chop up some onions. Så nu tænder vi godt op for bluset her. Vi kommer lige lidt olie på, fordi så kan panden lige nå at blive varm. Således med et Rolex og med sauce. Jeg tager rødløg. Tager halvanden. Og de skal simpelthen bare skæres ud af nogle fine tern, ikke op, venner? We all know how this goes. Hey, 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 hey.
Goddamn onions, man. Det behøver ikke være sådan helt fintalt. Hvordan man selv synes gerne, hvordan man gerne helst vil have den i munden, ikke også, som man siger. Yes, så har vi skåret løgn ud her. Så har vi lidt løg. Så her tager vi et enkelt hvidløg. Og lige skærer ud i lidt thin slices her, like, hvad den hedder, den der film, Sopranos. Med barberbladet, ikke også. Sådan der. Og så smider vi det her luksus over på pannen. Og så skal vi have... Onions, forårsløg, det er nemt at huske på engelsk. Spring, det er forår på engelsk. Og dem skærer vi også lige ud i sådan lidt mildere versioner af sig selv her. Sådan der. Overpå. Og det skal siges, løg, hvidløg, vigtigt. Og resten kan man egentlig komme det i, man har lyst til. Vil du have lidt broccoli i, så kom lidt broccoli i. Vil du have en agurk i, så kom en agurk i. Det smager sikkert ikke godt. Men du kan gøre det, og det er det, der er vigtigt. Jeg tager en porre i dag. Porre eller porre, det er jo alt efter, hvor man er fra i verden. Og der skærer vi den lige ud i nogle tyndere strimler her også. Og det er ikke fordi, vi skal have særlig meget i. Vi tager lige sådan der. Kommer lige op i en skål, og så skyller jeg dem lige igennem, så vi får det værste sand af. Så. Ja. Kommer vi dem over på her. Så skal det her bare sorteres. Jeg har ikke rigtig lige kommet gang i den her endnu, så den skal lige have lov. Men så kan vi lige forberede resten imens, fordi så skal vi have noget bacon i. What's up with the bacon? Det kan man også undlade. Kommer du røget fisk i, og så samtidig bruger bacon, der er røget, så kan det måske godt blive meget røget. Men det er godt med fedten. Men er der også nogen, der ikke spiser svin, så kan man jo undlade det. Og så bruge lidt mere røget fisk. Men bacon gør vi lige klar. Det går godt nok langsomt her. Lad os lige prøve at se. Sætter vi den to the max. Så skal det her bare lige have lov til at få lidt varme. Og så længe at der... Så kan vi lige rive noget ost imens. Det her, jeg ved ikke, hvor den er købt. Det her det er faktisk fra IKEA, og man kan sige meget om IKEA, men det er nok den bedste opfindelse, man nogensinde har lavet. Sådan en skål, down in, and put it on with the shredder. Og så har jeg lidt her. Man kan jo undlade osten, det skal vi først i senere, men det er en god idé lige at få det i, for det giver lidt cremethed. Så det river vi. Det her det er en havkus, tror den her. Det er sådan en dejlig ost. Og der shredder vi det. Jeg kan også godt bare bruge revet med mozzarella, men altså... Ja, så bedst lige at tage en rigtig ost, og så lige få den revet nok af nok. Sådan der. Så er det revet. Og så tager jeg en lille smule parmigiano, pecorino, parmigiano, pecorino. Det her, det er selvfølgelig grana padano. Shredder vi også lige her. Kan I huske dem? Shredder fra Ninja Turtles. Down with the turtles. Så har vi lige gjort det klar imens, og nu er det meget passende begyndt at dufte godt herovre. Det her det er jo et løgmix, der vinder. Og så når det her begynder at stille og roligt tage lidt farve, trækker vi det lige lidt over siden. Det dufter bare. Man begynder helt at græde, og det er altså glædestår. Bacon ned i sammen med. Lige sådan holde det lidt sorteret, så vi kan få switchet bacon godt af der. Bummelumski. Så kan man undlade at bruge vin, hvis det er. Man kan også bruge lidt æblemost, man kan bruge lidt øl, man kan bruge lidt det, man har lyst til, men vinen er lige med til lige, og den gør lige det sidste der. Så når det her det er brunt af, så hælder vi bare lige et squeeze i. Altså, ikke engang et glas skal der i. Husk at holde øje med jeres kartofler. Hvordan ved man, om en kartoffel den er færdig? Jamen, det gør man, hvis man løfter låget, og så stikker ned i, og så nærmest skal stikke igennem. Og det kan man ikke helt på dem her endnu, men der er ikke lang tid til. Kartoffelmos, det er jo sindssygt. Har du ekstra kartoffelmos, så kan man dagen efter lige forme nogle boller og vende i en god panering, og så stege af på panden. Det er altid godt at forme nogle boller. Så er bacon sådan stegt en lille smule af her. Det skal heller ikke være sådan helt brændt. Så tager vi bare en lille squeeze hvidvin her. Sådan der, cirka et halvt glas. Og så skal det op og koge. Og have lov til at reducere i hvert fald ind til halvdelen. Gerne lige lidt mere, men så får vi altså lige give det smag her med. Ej, det ser allerede godt ud. Det dufter i køkkenet. Så har vi, tager vi lidt frisk timian. Lige lægger ned. Husk at få de stilk der op igen. Og I kan se, at det går stærkt hernede med det wee-ween her. Og når man stikker hovedet ind over, så dufter det jo bare fantastisk. Dufter kærlighed, kærlighed og venskab. Gør vi lige sennep klar. Vi tager noget spinat. Har man ikke gjort det i forvejen, her har vi gjort det her i køkkenet, så skyller man det lige selvfølgelig, så det er klart og rent. Og så snart hvidvinen her, den er kogt godt ned, og det er den nu, så tager man fløde. Og der kan man, vil man holde den slanke linje, så kan man bruge mælk.
Men nu er vi jo kommet i klub 100, så kan vi jo lige så godt bare fortsætte deroppe af. Vi kommer fløde i. Min krop sagt til mig så mange år. Ja, det har den nemlig. Ja, du har været klub 100 i, altså nærmest siden du blev født. Ja, hårdt. Ja. Og så går vi rundt her i det her lækre, lækre crema de crema. Så kommer vi en lille skefuld sennep med ned i, og så skal vi have noget peber. Og jeg salter ikke den her blanding her, fordi at vi salter kartoffelmosen, så der er ingen grund til, og der er salt i både bacon, og der er salt i den røget hellefisk, så der er ingen grund til at begynde. Don't play with the salt, man. Så rører vi lige rundt af den her creme de la creme. Så skal det her bare lige op og have en god, dejlig temperatur. Det må godt boble lidt. Og så skal vi have fisken i, og så skal vi have lavet kartoffelmos. Prøv at se, hvordan det her det bliver dejligt tykt. It's the cream that divides us. Så kommer vi fisken i her. Kan jeg godt skære dem i lidt mindre stykker, hvis man vil. Det er jo op til en selv. Og de skal altså bare lige have lov til at stå her i maks 5 minutter, fordi de bliver tilberedt inde i ovnen også. Så det er ikke fordi, de skal stå og have en masse tid. Men den skal bare lige have varmen og smagen. God idé at tælle, hvor mange timer en kvist man putter i. Så ligesom hvis du stikker tændstikker op i et eller andet, så det er en god idé også at tælle, hvor mange du har gjort det. Så lille mor ikke lige pludselig sidder med sådan en ind i tandkødet. Åh, for fanden, Jacob, nu har du gjort det igen. Fordi så begynder vi lige stille og roligt, mens vi lige bruger tiden her på at pille de her stifte op. Og jeg kom 36 i. Ej, det går ikke. Det kommer vi sådan der, tror jeg. What a lovely fish pie you're making here. Og så kan man jo, kender man jo nogle englænder, kan man jo invitere dem på det. Så kan man jo lave fish and chips. Fish pie til forret og fish and chips til hovedret. Så kommer de i hvert fald igen. Og det her, det er sådan noget, man godt lige må sætte i gang lidt før. De skal selvfølgelig ikke være totalt udkogt, men de skal også være så bløde, man kan mase dem. Så! Ho for satan! The spinach, mate! Jeg skulle have glemt spinaten. Den skulle man bare vaske, og så skal man stille den på køl. Gør det gerne før fisken, hvis det er, så er der lidt mere sovs, men man kan godt stadig nå det. Frisk spinat, man kan også bruge frossen, hvis det er det, man har. Bummelum. Og så skal det altså bare lige vendes rundt lige her, og lige have lidt varme, fordi så bliver det her altså blødt og ligger sig. Åh, du lækker, der gør du. Shit, hvordan kunne jeg glemme spinat? Den stod lige der, men... Stop right here, man! Så begynder det sgu at passe her. Så er det lidt mere. Mathilde, hun hader jo spinat. Spinat og rucola, det kan hun bare ikke se nogen grund til at spise. Jeg har en aftale med kaninen, så har de her også en aftale med min kø. Nej, sådan er hun ikke. Hun kan bare ikke lide det. Nej, der var der kraftedeme en til. Så river vi lige lidt citronskal. Og der kan man jo købe en økologisk citron. Man kan også ellers, hvis man ikke har en økologisk citron, så hælde kogende vand ud over den. Så får man det meste af det der væk. Så bliver den økologisk. Ja. Men vi har osteblanding her. Og så samler vi lige som lemon zest her citronskal ned i. Og hvad er den stålige rivejern? Så snakker vi. Bobby. Og det er selvfølgelig kun den ydre skal, vi skal have fat i her. Så dufter det allerede i køkkenet der. Citronas. Stiller vi den klar. Så prepper vi. Nu får vi lige clean this shit, og så er vi klar til at lave potato mash. Mash potato mash. Og I kan se, spinaten, den er sådan begyndt at bløde ud her i. Og det er derfor, det er en god idé at komme det spinat i inden fisken, fordi så bliver fisken ikke helt kogt igennem. Men der sker noget sindssygt i køkkenet. Vores kartofler, de er kogt færdige. Så der hælder man bare vandet fra. Således over på sig. Så tager man sådan en her, og så skal de her bare moses. Jeg moser dig. Og de behøver ikke blive mos sådan helt fint, men skal i hvert fald lige have de der grove stykker ud. Og så undervejs, når man lige har fået mos det lidt, så tager vi altså en god smørklat, bummelum, og så kan man bruge fløde. Nu har vi meget fløde i herovre. Vi slukker lige, det skal ikke gå videre det der nu. Vi har meget fløde derovre i, så i stedet for, så tager vi lige en god klat. En fræs ned i. Peber. Og så moser vi lige videre. Mash it, please. Så kommer den her creme, den er alt for lille grøde, den her. Det skal vi simpelthen lære. Og vi moser bare videre. Og så mens vi moser videre, så kommer vi selvfølgelig vores revet ost i. Shredded cheese ned i. Det kan man undlade, men nej, hvorfor skulle man det? Hvorfor skulle man nogensinde undlade revet ost? Det skulle da være på en Nutella-mad. Så skal vi simpelthen bare have mos det her. Synes man stadig, at den har en meget fed konsistens, kan man tilsætte lidt mælk. Eller tilsætte lidt fløde. Kommer lige en lille smule mælk i, tror jeg. Der er sgu lige en fløde mere. Just a pinch. Fordi så bliver den lækker og glat. Den skal være glat som en barnenumse. Woo! Og fedt at opfinde en piskeris, hvor det her ikke sker. Godt. Nu er vi i den situation igen, at mig og Vils, vi skal selvfølgelig ikke... vi skal jo ikke spise for 8 mennesker. Så derfor laver vi selvfølgelig et fad, der passer. Men så gør man simpelthen som følgende.
meget nemt. Man tager, og man behøver ikke nødvendigvis sørge for at få så meget af det der flødesovs med. Man tager simpelthen alt det her lækkerier her. Godt med fisk derovre, Jan. Og proportionerne igen kan man jo lege med. Vil man gerne have mere fisk i end spinat, eller vil man have mere spinat i, eller vil man have et eller andet i. Og så tager vi vores mashed potatoes, og så simpelthen lægger ovenpå her. Og så skal det dækkes helt til. Forestil dig, at vi nærmest pakker den ind. Smager for sindssygt der, venner. I kan godt glæde jer. Man bygger simpelthen, man bygger selvtilliden, troværdighed, fedme og venskab i køkkenet. Og det er det, det hele handler om. That's one lovely fish pie, mate! Peber på toppen. Det er sådan et billede, der man ikke skal have med. Ovnen, 180 grader varm luft, og så skal den her så ind i ovnen, indtil den her toppen med poppen her, det her kartoffelmos her, har fået sådan dejligt. Oj. Dejlig brun farve. Der går cirka 20 minutter. 20 minutter til en halv time, alt efter hvor glad din ovn er for at bage. Der kan næsten ikke laves noget, der dufter mere end kærlighed end det her. Prøv lige at se her. Fresh made pie, lidt frisk persille på toppen der, ind på bordet. Musemor, hun står der, hun er glad. De sidder i England og tænker, nej, hvor vil jeg gerne være hjemme med dig. Og så kan du få en lille øl i køkkenet, så kan du tage en øl til aftensmaden, eller et glas rødvin, eller simpelthen bare et glas vand, fordi det handler om, det er den her pie made. Stikker man lige ned igennem her, ned igennem den her kartoffelmus, og så har man altså det her fantastiske. Nej, der var kraft i mit team mere og mere. Og det dufter, så snart du slår hul på det her, så kan du bare dufte. Der er ingen grund til at lukke kartofler ved siden af, fordi man har mosen. Ej, det er sådan en, for mig en lidt perverteret ting, de der engelske fish pies. Men nu har jeg lavet dem rigeligt. Rigelige mængder nok til at sige, at det her det er altså noget, der fungerer. Lidt peber på toppen. Lige smager, om det skal have lidt salt. Og ellers så en frisk salat ved siden af, hvis man har lyst. Men ellers er det her, det er altså English food when it's the best. Ja tak.